Currywurst. Currywurst. Wurst mit Curry. Currywurst. Das ist spezial deutsch. Currywurst. Und Bockwurst. Das ist Wurst. Gibt's nicht in Dänemark so. Gute Bier. Ja. Wegen das Reinheitsgebot in Deutschland. Ordnung muss sein. Das ist eine gute Worte in Deutschland. Ja. Die Deutschen sind höflich. Billiger in Deutschland, das ist ganz klar. Wir kommen von Fünen und trotz ist es billiger hier so hinfahren, als das in Dänemark kaufen. Det er helt vildt med priserne i Danmark. Ja. Mælkeprodukter er utrolig dyre i Danmark i forhold til her. Digitalisierung gibt es ja nicht in Deutschland. Die Russen sind ja meilenweit vor den Deutschen. Und die Dänen sind noch weiter. Sie haben große Probleme politisch nur in Deutschland. Så ich weiß nicht. Schneller auf der Autobahn. Glühwein. Altså jeg vil sige, der er ret stor forskel på skolesystemet. Det er nok der, jeg har oplevet det mest. Ikke fordi jeg er gået i skole i Tyskland eller Flensborg, men fordi jeg har været på noget sådan udveksling mellem vores skoler fra Nyborg Gymnasie og nede ved den, der er ved Flensborg, og sådan se det, hvad forskellen er. Sådan noget. Der er ret stor forskel på også rygepolitik og sådan noget. Det var nok der, jeg har oplevet sådan et lidt større kulturschok, end jeg har prøvet før. Ja.